into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg nok en gang fået besøg af Carsten Knudsen. Entertaineren, komponisten, ja, manden, der også har optrådt i sin nattergale. Velkommen til, Carsten. Tak. Vi snakker jo meget, og tiden den flyver afsted, og vi er jo heldige, at seerne derude, de gider kigge med. For vi skal til at tage en runde til, hvor vi skal lidt tæt på dit liv og de ting, der inspirerer dig. Ja. Har du lyst til det? Ja. Ja, ellers skulle du ikke kigge forbi. Lad os bare snakke løs. Ja. Jamen, vi prøver at finde tilbage til, hvor vi var her sidst, og så få en lille historie ud af det. Ja. Og hvordan udviklede den her julekalender? Sad jeg og skrev på den i fællesskab, eller hvordan blev den skabt? Jeg tror, vi startede med at skrive, efter vi havde fundet ud af, at det skal være, hvad der skal være af figurer, så begyndte vi at skrive på Oluf og Gertrud og Benny en gang i slutningen af mars måned, og vi sidder med Atari-computer, som ikke kunne huske særlig meget, så vi mødte op med hver vores diskette, og så byttede vi disketter, og så skrev lidt videre på hinandens afsnit, og skriver vi sådan hen til sommeren, og jeg tror ikke, vi er færdige, da sommeren kommer, og Uffe skriver noget videre hen over sommeren. Jeg tager på ferie, det gør Viggo også. Så får vi det skrevet færdigt i august måned, og får også skrevet sangene undervejs. Tager i studiet og får indspillet sangene på 5 dage. Det er den hurtigste studieproduktion af lyd, jeg nogensinde har lavet. Det er fordi, vi vidste, hvad de skulle bruges til, de her sange. Vi vidste, hvordan vi skulle stå. Vi vidste, hvordan videoen skulle være, eller hvad skal man sige, hvilken opstilling der skulle være, når vi skulle fremføre sangene i tv-produktionen. Så det gjorde det meget nemmere at gå i studiet. Der var ikke nogen tanke om, vi kunne også lige prøve at lægge noget på der, og vi kunne også lige prøve at lægge en synthesizer på der. Nej, det var planlagt det hele. Og hvad med rollefordelingen? Gav den sig selv, eller hvordan fandt I på, at det lige skulle være dig, der skulle være Gertrud Sand? Nej, rollefordelingen den er også vokset ud af, hvordan vores rollefordeling i De Nattergale ellers var. Og den er vokset ud af, hvordan vi ligesom var, da vi mødte hinanden. Altså, Viggo er en rigtig god fortæller, og meget talende, og Uffe er meget vidende. Der er aldrig nogen, der har vundet over ham i Trivial Pursuit, og så var der mig, som ikke rigtig turde sige noget. Og jeg kan sige dig, dengang, hvis jeg forsøgte at sige noget på rigsdansk i en mikrofon dengang, så duede det ikke. Så i mange år, så var jeg nærmest en tavs figur på Nattergale-scenen. Der sagde jeg ikke ret meget. Min indblanding, den var ofte mimisk, ja. Hvad var spørgsmålet nu? Det var den rollefordeling var. Så den voksede ud af det, at det er ligesom, at Viggo var den hvide klovn, kan man sige, og Uffe og mig er de to Augusts, der kommer og afbryder hans introduktion og ødelægger det, han er i gang med. Man kan også sige, at han er værkføreren, og Uffe er svenden, og jeg er arbejdsdrengen. Altså, og det var ligesom de tre roller, der også lå i de tre næser. Og jeg havde tidligere lavet kvinderoller i Nattergale-tiden, fordi når jeg talte vestjysk, så kunne jeg sagtens finde ud af at sige noget. Så var det troværdigt som skuespil, når det var på vestjysk. Jeg kunne fortælle en lang historie om, hvorfor det sproglige betyder så meget for ens personlighed, og hvad man kan med sprog på den måde der. Det var jeg vist tæt en anden gang. Vi laver et selvstændigt program om det, Carsten. Ja, det kunne vi sagtens gøre. Fordi det betyder virkelig meget, det fordi at nu er jeg allerede i gang med at sige noget om det. Fordi, undskyld, min næse er stoppet. Mit modersmål, det er vestjysk, det er jo ikke rigsdansk. Og folk tænker ikke over sådan til daglig, at det faktisk kan betyde noget. Og jeg har heller ikke selv tænkt over, hvor meget det i virkeligheden kan betyde. Men det betyder jo rigtig meget, fordi at jeg lægger mit sprog om, da jeg er 14-15 år og starter på en anden skole, der i 8. klasse. Der lægger jeg mit sprog om fra dag 1, fordi jeg kan mærke, at jeg kan ikke begå mig her, hvis jeg snakker den måde, som jeg gjorde hjemme og et lille husmandssted, hvor jeg kommer fra. Men det betyder jo også, at jeg forlader nogen af mine måder at udtrykke følelser på.
vi kunne komme ind på sprogvidenskab og alt sådan noget, fordi de sprog, man har lært som barn, de sidder i sprogcentret, men dem, man lærer i puberteten og senere, de sidder i den matematiske del af hjernen. Det bliver et program på et tidspunkt, fordi du stillede et spørgsmål om, hvordan rolle... Men jeg havde lavet del kvinderoller, så det var oplagt, og jeg havde en falset stemme, som var mere udviklet end Vigus og Uffe. Altså, jeg kunne bedre lave sådan, skal jeg stemme? Altså, på den. Jeg kunne bedre lave synge beat i de snore og sådan noget. Ja. Og danskerne sad også for bøffe de første 5 aftener og tænkte, hvad hokker, der nogen, handler det her egentlig om? Og så tog den bare ved, og så var det noget, alle snakkede om. I var jo selvfølgelig kendte i forvejen, men lige pludselig begyndte de her vendinger jo at blive brugt i dagliglivet blandt danskerne. Hvad betød det for dig? Sådan, en ting var, at du var kendt selvfølgelig i forvejen. I havde lavet Din Nattergal før, men lige pludselig, så var I sgu verdenskendte i Danmark. I kunne vel næsten ikke gå på gaden i fred, uden at der skulle nogen der kommentere noget? Det kunne vi ikke. Var det træls, for at sige det på jysk? Nej, altså det var det ikke. Altså, det var jo... Det kunne jo sole sig i det, og så det kunne jeg så kunne jeg glemme det manglende selvværd i lyset af det, ja. Men det var ikke fordi jeg brugte det til ret meget, vil jeg sige, fordi på den måde så er det jo først gået op for mig senere, hvor stort det i virkeligheden var, fordi det kunne jo være blevet brugt som afsæt til mange ting karrieremæssigt, altså. Altså, vi kunne alle tre have sagt, ja, vi er konger, og vi har lavet et af de største hit i TV2's historie. Ja. Men det var ikke sådan, vi sprang ud og gjorde det. Der var vi noget selvundertrykkende, vil jeg sige. I var jyder, trods alt. Ja, og fordi der kunne vi sagtens have sagt, vi er konger, ja, lad os bare sige ja til en musicalproduktion, og hvad ved jeg. Og det blev vi jo øvrigt spurgt om mange ting af den slags, så vi blev spurgt, om vi ville lave en musical, og det sagde vi nej til. Ja. I fortsat, som I havde gjort før det julekalender faktisk, med Din Nattergal, tog rundt og optrådte, ja, og så lige pludselig fik Uffe noget med hørelsen, tinnitus, ja. Og så gik Din Nattergal i opløsning for lige at tage den lidt let, og så begyndte I alle sammen på jeres solokarriere, eller var I begyndt at køre den så småt ved siden af? Nej, slet ikke, fordi det var slet ikke gået op for mig, at det måske kunne blive aktuelt på et tidspunkt, så det tror jeg i virkeligheden, det slog... Det trak gulvtæppet væk under os alle tre, at der pludselig skulle ske det. Ja, så havde jeg været så naiv, at det var da dejligt at være i det her. Der er fast arbejde, der er huslejen bliver betalt, og så pludselig så er der det, så er den der ikke længere. Og pludselig så er jeg Carsten Knudsen, så er jeg ikke egentlig Din Nattergal. Og hvem er Carsten Knudsen? Så det slog os ud. Ja. Det gav næsten en identitetskrise, hvis man kan bruge det. Det betød, at så skulle der startes helt forfra på en ny karriere. Så var der pludselig ikke så meget, der var ikke ret meget at sætte af fra, vil jeg sige. Og med til historien hører også, at I faktisk forsøgte at se, om I kunne fortsætte uden Uffe, hvor I havde Søren Dahlio, der lavede Café Hackney indover. Ja, det gik også. Vi havde også en fin turné. Og I havde også, hvad hedder han? Henning Amstrup på tråd. Henning Amstrup med jer også. Det var en fin turné. Og det var, folk grinede jo stadigvæk og havde det morsomt. Ja. Ja. Men så valgte I så at sige, at det var det. Ja, og jeg tror da også, at når jeg nogle gange har sådan siddet og kigget på... hvordan er historien i det her, hvordan er det historiske forløb sådan i en virksomhed, og hvordan er historien for andre bands, jamen så kan man se, der kommer nogle skred undervejs, fordi der sker også, altså fra at vi for eksempel var tre unge mænd, som bare havde det sjovt, og så kommer vi for eksempel en dag til Botanisk Have i Aarhus, der var sådan noget underholdning hver onsdag i juli måned i en årrække. Og det er Bjørn Tidemand, der skal præsentere os. Vi skal ind, det er i midt 80'erne, og Bjørn Tidemand skal præsentere os, og han siger blandt andet, kan jeg huske, og jeg vil spå disse tre unge mænd en stor fremtid i dansk underholdningsindustri.
Og så skreg vi af grin. Det var da et frygteligt grimt ord, synes vi. Og dansk underholdningsindustri. Vi var da bare sådan nogle store drenge, der kørte rundt på landevejen i Uffes Mazda med en trailer bagefter med noget grej i. Og så havde vi det sjovt. Og så i øvrigt, så ville vi da hellere spille rockmusik og blive journalister og alt muligt andet end det. Så det troede vi da slet ikke på. Men han havde jo ret. Og undervejs i sådan et forløb fra at være tre drenge, som fester sammen, så vokser det også pludselig til at blive meget mere alvorligt. Og så kan jeg se sådan, at hvis man laver en graf, festerne med venner og sådan noget, de glider ud. Pludselig bliver det så alvorligt, at man ser ikke så meget vennerne mere, når man er på turné. Fordi førhen, så var det sådan, at jamen, så festede man med venner, efter vi havde spillet, og så bliver det mere og mere alvorligt. Og fra at være meget nære venner, så vil jeg også sige, at så begynder vi også at være hinandens redskaber, for at det her projekt, det kan lykkes. Så det bliver vigtigere og vigtigere, at vi hver især opfører os på den rigtige måde, for at projektet lykkes. Og på et tidspunkt, så kan det der godt føles så stramt, at nej, jeg kan ikke være i det her længere. Og der har jeg nævnt tidligere i samtale med dig også, at jeg havde brug for at bryde ud af det, for at kunne finde ud af, og jeg havde brug for at lære at være en, der kunne tale for mig selv. Fordi, kan man forestille sig, at vi havde fortsat 20-30 år endnu med de samme roller, så havde jeg aldrig kunne sidde her og fortælle dig den historie, som jeg sidder og fortæller nu. Fordi så var min rolle måske, så havde den hængt fast i det samme mønster. Jeg bliver beruset uden vin. I luften hænger der en violin. Spætten banker rytmer på noget birkebark. Jeg løfter armene og siger tak. Jeg løfter armene og siger tak. Stjernerne de lyser på din vej. De er skabt af tryllestøv, ligesom dig, ligesom dig, ligesom dig. Jeg vil hylde dig med klingende strenge og plukke frugter til dig fra en gren. Jeg vil hele dine blødende fødder, hvis vejen den er fuld af skarpe sten. Hvis vejen den er fuld af skarpe sten. Stjernerne de lyser på din vej. De er skabt af tryllestøv, ligesom dig, ligesom dig, ligesom dig. Ja. Og der stod du så og skulle til at være Carsten Knudsen og ja. Tænkte, hvad gør man nu? Ja. Ja, og hvad gjorde du så? Jamen, så fortsatte jeg med at lære at spille på nye instrumenter og skrive sange. Og hvad gør man så for at øve det? Jamen, altså, så kan jeg huske de første steder, jeg spillede, det var steder, jeg selv kontaktede. Jamen, det var jo institutioner, hvor de havde brug for noget gratis underholdning. Det var, for eksempel kan jeg huske, jeg var på, og der ligger den der store institution i Skanderborg, hvad hedder den? Sjølund, ja. Jeg spillede på Sjølund flere gange, og det var mere eller mindre ved, at jeg selv havde spurgt, om jeg skulle komme forbi og gøre det. Fordi man skal jo starte et sted med og ligesom at øve op. Og gå alene ind på en scene, det er en anden disciplin, end at gå tre ind på en scene. Fordi når man går tre ind på en scene, så er det samspillet imellem de tre, der fylder meget. Hvad gør de ved hinanden? Det statusspil, der var imellem os. Når jeg går alene ind på en scene, så er publikum min medspiller. Så er det dem, jeg skal bruge til noget. Så er det dem, jeg skal
bruge mit, for eksempel lave statusspil med, gøre mig selv til den dumme, eller lave sjov med en herre, der sidder på forreste række og sådan noget. Det er dem, at få dem til at sige yes, eller få dem til at råbe med på noget, og få dem til at danse med, hvad jeg faktisk ofte gør. Nu bliver publikum skræmt, når de hører det her. Men altså, jeg får dem med på forskellige aktiviteter. Og du skal jo også til at skabe et nyt repertoire. Selvfølgelig var der ting, du kunne genbruge fra Nattergæld til, men grundlæggende set skulle du ud og skabe dit eget rum, så at sige, på scenen. Ja, og jeg brugte de første 2-3 år, der brugte jeg Gertrud Sand som galionsfigur. Så startede jeg showet med hende, fordi så fik folk noget, de kendte, men resten kendte de ikke. Men jeg havde givet dem en forret, som de følte sig trygge ved, og det vidste jeg, det var i hvert fald det bedste at gøre. Men Carsten, nu er vi snart lidt omkring tiden lige efter Din Nattergale, men Din Nattergale vender jo så tilbage igen i kanal Wildcard. Hvorfor skulle Din Nattergale samles igen? Kanal Wildcard opstår ud fra, at TV2 gerne ville genudsende The Julekalender. Nok en gang. Ja, nok en gang. Men de synes, at det passer ikke så godt ind i deres måde at arrangere programmer på i sendetiden. Så de synes, der mangler 12-15 minutter, så det ligesom kan udfylde en halv time. Og så på den måde opstår tanken faktisk om at lave en julekalender mere. Og jeg er ikke med i selve startprocessen, fordi jeg er faktisk noget i tvivlende om, hvorvidt jeg overhovedet skal være med. Men det bliver så til, at det skal være en tv-station. Det er faktisk noget, Uffe og Viggo Hans-Erik udvikler på Samsø. Jeg er ikke med derovre. Så det bliver grundideen i det. Det er egentlig startet ud fra en meget praktisk ting. At, så rent tilfældighed at gøre, at De Nattergale samles igen? Ja. Og jeg siger så, okay, jeg vil godt være med. Men på det tidspunkt der er hele konceptet lavet, så jeg har ikke så meget indflydelse på selve konceptet som sådan. Det er meget Uffe, der skriver teksterne, og han sender så teksterne til mig, og så kan jeg så læse dem igennem og byde ind med, hvordan kan figurerne være. Så det er måden. Og her sad danskerne igen og mobbede lidt de første 5 afsnit og tænkte, hvad pokker alt det her, det går ud på. Ja, og så tog fanden ved det, ligesom det havde gjort med julekalenderen, og gik hen og blev det populærste det år også. Og jeg kan huske, at Svineavleren, det er en, der opstår på et tidspunkt, hvor vi sidder til et møde, og så sidder jeg og laver sjov og grønter som en gris, og siger Uffe, at det kunne være sjovt at lave en landmand, der snakker som en gris. Og så laver han en tekst til den figur. Som du har holdt fast ved sidenhen også? Ja, der er kommet, jeg har lavet nye versioner af den sidenhen. Den har jeg brugt meget siden. Og jeg kan huske, at jeg er nærmest til audition for at være med igen, fordi jeg kan huske kokken, den der figur, som kommer til at hedde kokken François Soupé, det er nok det mest direkte bid, det er en, jeg selv bidrog med tekstmæssigt, og figurmæssigt gjorde jeg til dem alle sammen. Der er nærmest til audition hos Uffe og Viggo en dag, fordi det vidste jeg ikke helt, om de synes og var noget, men det var det så heldigvis, ja. Og i Norge faktisk lave 2 udgaver af Kanal Wildcard, og så går I hvert side igen og i gang med at lave, hvad nu I vil lave, så at sige. Ja. Mest dig og Viggo, der jo har været ude på scenerne i hvert fald. Du har holdt fast i nogle af de her figurer, som du har haft. Og så har I mødtes en gang, når der har været bud efter, for eksempel da dronningen havde fødselsdag, så vil jeg huske, at hun blev sammen. Det er jo fordi, at det tør vi ikke sige nej til. Det bliver nok nærmere udtrykt, at det kan man ikke sige nej til. Ja. Det var en forespørgsel fra kongehuset af? Ja, det var Margrethes ønske. Ja. Så hun var fan af Din Nattergale, eller er fan af Din Nattergale? Ja. Det har hun også udtrykt flere gange, også ved lejligheder, hvor jeg har haft mulighed for at føre en meget kort samtale med hende. Ja. Og lad os lige få afsluttet Din Nattergale, ikke at de skal afsluttes overhovedet, men kunne man forvente, at Din Nattergale samles igen en gang ude i fremtiden? Det svarer mig blæse i vinden. Ja, er det ikke sådan, man siger? Og du har jo haft travlt. Vi har snakket om Kærlig Hilsen her tidligere i et tidligere program, som er dit nyeste udgivelse, og du komponerer og
skriver og optræder stadigvæk rundt omkring i landet. Først og fremmest med dine shows, men du har altså også begyndt at holde foredrag omkring dit eget liv. Hvad har bragt dig det? Ja, det går da meget godt lige nu, synes du ikke? Jo, det synes jeg faktisk går rigtig godt. Nu er du selvfølgelig også mig med til at stille spørgsmålene en gang. Jeg har forskellige koncepter. Jeg har... Dels så har jeg det, jeg kan tage ud og underholde, hvor det er sådan en blandet pakke af sange, monologer og musikalske indslag på forskellige instrumenter. Og så har jeg på et tidspunkt taget rundt og lavet børnejazz. Det har jeg ikke gjort noget ved de sidste par år. Så har jeg taget rundt og lavet foredrag for de der unge mennesker om mindreværd. Et foredrag, jeg kaldte En kylling kysser stjernerne. Og så tager jeg ud og spiller i kirker nogle gange, men det er så, instrumentalt. Fra starten af var det lagt an på kun at spille på ukulele, og det kan mange mennesker slet ikke forstå, at man kan spille en kirkekoncert på ukulele. Hvad synger du så, siger de. Jeg synger ikke. Jeg har ikke lagt sang ind i det program endnu. Det er 50 minutters instrumental musik på ukulele. Og så er jeg så begyndt at have min didgeridoo med og et afrikansk fingerklaver for ligesom at lave nogle andre krydderier. Og måske udvikler det sig til at være et instrumental koncert, hvor der også er et harmonium med og forskellige andre ting. Det ved jeg ikke endnu, men hovedsageligt så er det et eksperiment, kan man sige, som startede med, at jeg sagde til mig selv, kan jeg lave et program kun med en ukulele? Kan jeg indspille en CD, hvor jeg kun spiller ukulele og ikke synger et eneste ord, hvor der ikke er andre instrumenter? Og er det varieret nok til at mange mennesker synes, at det er interessant? Ja. Det lykkes, det projekt. Ja. Og folk bliver ikke skuffet, når de ikke skal høre der være morsom Nej, samtidig? Nej, det gør de ikke mere. Det er faktisk blevet sådan, at ukulelen er blevet lidt en, hvad kalder man så noget, en galionsfigur, eller et kendetegn for mig, eller et eller andet. At der er nogen folk, de spørger, også når jeg skal ud og underholde, at ved at stille op et sted, så kommer der nogen spørger, har du din ukulele med? Fordi de godt kunne tænke sig at høre et nummer på det. Ja, så det er ikke nødvendigt i kirken, der kan man sige, det er også en helt anden kultur, der er i en kirke, så det er så langt væk fra den scene, jeg ellers er kendt for at stå på, så man forventer ikke på samme måde, at man står og har sjov i en kirke.
Og det er befriende for dig måske at komme lidt væk fra altid at skulle være morsom? Det er det også, ja. Det er det. Jeg kan så alligevel ikke lade være, fordi altså nogle gange, når jeg har spillet i en kirke, så har jeg spillet et nummer, som er inspireret af noget tyrkisk musik, og så er det så, jeg opfordrer folk til at danse mavedans, og ja, det kommer der nogle komiske situationer ud af nogle gange. Ja. Carsten, et foredrag om dit eget liv, er det også noget, der kunne være på vej? Ja. Altså, nu ved jeg, du har holdt delvis foredrag, som du sagde før, men altså et foredrag, hvor du fortæller, du har, når du sidder og fortæller her, at du har haft så spændende liv jo. Jamen, jeg har haft et meget privilegeret liv, og det er slet ikke slut. Jeg kommer til at, hvis med den fart, jeg har på nu, så kommer jeg til at opleve mindst lige så meget de sidste 15-20 år, eller hvor meget det nu er tilbage. Jeg har for nylig været ude og holde foredrag om min karriere og mit liv og mig. I Dansk Musikerforbund, altså i faglig sammenhæng, og der var jeg ustoppelig. Jeg var nødt til at stoppe, fordi det skulle stoppe klokken 10, ellers så kunne jeg godt have fortsat. Fyldt 60, ja. Og har du nogen planer om, at det skal gå lidt langsommere fremover, eller skal der stadig være fuld fart over feltet? Nej, det skal gå lidt stærkere. Der er mange ting, jeg gerne vil nå. Ja. Men tænk på, skal jeg ikke... Jeg har en lille historie. Jeg tog ikke den store kuffert med i dag, jeg tog en lille kuffert med, fordi det er sådan en anden detalje, der handler om, hvordan ting kan udvikle sig, fordi at jeg skulle jo spille på Grønland her for få år siden, og så ville jeg gerne have min didgeridoo med, men så tænkte jeg, at den går nok bare i stykker under transporten, og så revner det der fine træ, den er lavet af, og den vejer også meget sådan en, så det ville koste ekstra i bagagegebyr, og måske ville jeg også bare blive stoppet i tolden, fordi der ville være en tolder, som troede, at det var en stor chilum, jeg havde købt på Christiania eller et eller andet, jeg ved det ikke. Så jeg skrev til dem, jeg skrev til arrangøren, at han skulle bare sørge for, at der stod 2,5 mm svavelrør op, med stus, vel og mærke, og det sørger vi for, skrev han tilbage. Der var ingen spørgsmål omkring, hvad skal de bruges til. Det kan jeg lide sådan noget. Man har nogle krav i sin rider, man har nogle krav over for arrangøren, og det bliver bare godtaget uden spørgsmålen. Det kan jeg godt lide. Så der stod vavindrør deroppe, men så fandt jeg senere ud af, fordi jeg var i gang med at lave at jeg kunne jo bare have flere, der var sat sammen, fordi så var det jo en rejseudgave. Og på et tidspunkt, så havde jeg gang i at lave en didgeridoo, eller hvad man nu skal kalde det. Jeg kalder det en panodue, hvor jeg faktisk har savet dem ud efter matematiske principper. Så der er 2,5 oktav i alt, sådan hvor de bliver mindre og mindre og længere og længere til den anden side. Men den er ret umulig at spille på, vil jeg sige. Men sjov ser den ud. En gang jeg havde den med ud at spille, så var der en blandt publikum, som sagde, at jeg synes, det ligner en gyldespreder, og det kunne det også godt ligne med alle de der rør, der spreder ud. Og et kedeligt grå farve, det er ikke noget kønt instrument. Men det var så en historie om, hvordan det at komme ud af sin komfortzone, eller ud af de vand, det kan være med til, at så når jeg selvfølgelig indlysende. Du er lidt af en geogærløs. Så hvorfor laver man ikke bare en rejseudgave af en didgeridoo, og den... Og den er faktisk noget nemmere at spille på. Det lyder da faktisk rigtig godt. Ja, og den er faktisk nemmere at spille på end en rigtig didgeridoo, fordi den er mere... Der er ikke nogen unøjagtigheder inde i røret. Ja. Nej, fantastisk. Ja. Men Carsten, det er skønt, at du stadig har fuld fart på ud på scenerne rundt omkring i landet. Fortsætter med at komponere musik, indspille musik. Jeg glæder mig til i hvert fald at opleve dig på scenen et eller andet sted her i nær fremtid. Ja. Tak fordi du kiggede forbi. Jamen, tak fordi jeg måtte komme her og snakke med mig selv. Det havde en fornøjelse.
Og dermed nået frem til vejs ende af Welcome to My World i denne her uge. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med. Og på gensyn i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in?